Grunden til, at jeg har designet gyngerne fra starten, det er, at jeg synes, der manglede noget på... Der manglede simpelthen noget på markedet. Nogle lækre gynger. Noget i træ, og noget, der kunne holde til at hænge ude. Min nye designede wave-gynge. Dansk design, gynge i teaktræ. Med runde former og bue her foran som en bølge. Der er navnet Wave. Det gør også, at sidekomforten for børn den er dejlig, at de kan have benene ned her. Det er egentlig også for en voksen, som den faktisk også kan rumme. Den er beregnet fra de er omkring 6 måneder, og der er vandafløb her bagerst i gyngen, så den altid er tør, når de kommer ud og skal gynge. Logo brændt under bunden med kløver og ko, og en bue, som gør, at det hele er rundet af, så den er dejlig blød overalt. Der er ikke nogen spidse hjørner eller skarpe kanter eller noget, de kan komme galt med. Så er der en bøjle heri, og den anbefaler jeg, at den er der i indtil de i hvert fald er 2-3 år. Måske 3 år, for at blive helt sikker på, at de ikke kan falde ud af gyngen. Så kan man tage bøjlen væk, og så kan man jo faktisk gynge i den til man er 99, hvis ellers man stadig har fasongen til at komme i den. I hullerne i siderne fæstner vi sovet, når vi skal hænge dem op. Det vil sige, at man kan selv justere sin højde alt efter, hvordan man sætter sin knude op. Så der er ingen fare for den op. Og den giver et dejligt rustik look, synes jeg, som passer godt til gyngen. Efter designen med mine wave-gynger, der fik jeg jo, må jeg sige, blod på tanden, fordi de bliver rigtig, rigtig godt modtaget rundt omkring. De fleste, jeg har snakket med, har været utrolig vilde med gyngerne, og jeg fik ret hurtigt nogle rigtig gode forhandlere i Danmark. Så der lavede jeg et bord, som er en opbevaringsmulighed. Det, jeg satser meget på, det er, at der er flere funktioner i de ting, jeg laver. Igen har den bølgen her. Der er navnet igen Wave, men den har en funktion, og det vil sige, det er det greb, man tager fat. Børn de er jo med det samme klar, der er 2 buler, der går ned, og det er der, vi skal bruge kræfterne på for at åbne skuffen. Min tanke med et decideret legehjørne, det er, at jeg synes mange gange, man kommer ind i lægepraksis eller hos en tandlæge, hvor det kan være super dejligt at have nogle rigtig lækre ting, som passer ind og som passer sammen. Nogle steder, hvor man hurtigt kan finde og gemme de legeting, som børnene skal kunne finde frem, når de er der. Men det må også godt være et gedigent produkt, f.eks. en reol som denne, Wave-reol på hjul, så den er hurtig at flytte frem og tilbage, når der skal gøres rent, for det skal der jo mange gange. Og tit sådan nogle steder, det er der jo krav til på den måde. Den udvikling, jeg har haft i forhold til kløver og ko, og i forhold til at få lov at designe, den har været absolut positiv. Jeg ser mig selv som et meget positivt, farverigt menneske, og jeg er utrolig glad for, hvis jeg også kan få bragt noget glæde ind hos andre i form af nogle lækre ting, man kan glæde sig over at se på hver dag. Og det er egentlig min største vision lige nu. Det er at få lov at komme med flere ting, for det er helt sikkert, det har jeg mod på, og jeg har rigtig meget overskud og lyst til at lave det. Så der kommer rigtig meget mere fra kløver og ko fremover.